Det er fantastisk at sidde der og få lov at sidde med i deres midte og mærke. Og så virkelig mærke ånden i det, og hvordan de booster hinanden. Der er ikke nogen, der ser ned på den, som ikke investerede så meget i denne her uge, hvor der er andre uger, måske der har man behov for at tage et lån. Det er 100% ærlighed, det er hudløst, og de har alle sammen mere end en aktie. Altså, de har virkelig noget på spil her. Derfor så støtter man hinanden, i stedet for at vende hinanden ryggen. Det tror jeg er ret godt. Og derudover så bruges det, fordi det er ugentlige møder, så bruges det også til at diskutere og vende alle mulige andre ting og sager i samfundet, som de så lige forventer drejet, når nu man alligevel har kaldt til møde. Men hele kernen i de her sparen-lånegrupper, det er den gensidige respekt. Det er nødvendigheden i, at alle trækker på samme hammel. Og på den måde, jamen, så er hele det scenarie, vi sidder der, hvor man bliver råbt op, og hvor man bliver spurgt spørgsmål fra sidste uge, og tilsvarende skal huske lektion til næste uge. Det er en del af netop den her opbygning af respekten for hinanden. Og den økonomi, de får genereret uge for uge, måned for måned og år for år, jamen den er for en dansker, der er det ikke meget mere end en pose vingummi, men hele hemmeligheden er, at det fungerer, at det er en positiv spiral, der bliver sparet op, frem for at man ligger med lidt håndører hjemme under madrassen, så her kommer de ind i fællesskabet, de bliver altså vitterligt dyrket, og det er sådan, deres økonomi vil vokse. Det skulle ikke undre mig i hvert fald at se med den entusiasme, der var at spore her, at de næste år sætter tariffen et hak op, og jamen så bliver det bare endnu større økonomi for dem. Og det er jo kun godt, fordi lige pludselig så kan man se, hvad de kan med den lille økonomi, for os lille økonomi, for dem store økonomi. De kan gå hen og foretage en lille investering, som kan give dem muligheden for, udover selvfølgelig at betale lånet tilbage, så faktisk at tage et trin længere op af den møjsommelige stige, som de langsomt er kommet godt i gang med. Det er ret tydeligt, at her der sparer man ikke op til en fladskærm på væggen, og heller ikke til en rejse et eller andet sted hen. Her der har man virkelig vendt og drejet, hvad er husstandens behov? Hvad er det, man har brug for? Er det et husdyr mere? Er det den slags? Eller er det det ene eller andet? Er det, der var en af damerne, der sagde, det er uddannelse til hendes barn? Jamen det er jo fantastisk at se, hvordan de har sagt, jamen, hvad er det, vi skal? Jamen, vi skal gøre det hele bedre. Nogen skal ud og skal vi sige, udvikle deres lille jordbrug. Andre siger, den kører godt nok. Her er det ungen, der skal ud og have en ordentlig uddannelse, eller i hvert fald have den grundlæggende skoleuddannelse, som selvfølgelig også koster penge. Og så kan man sige, så er investeringen jo nødvendig. Og der er de her lånsparegrupper rigtig gode, fordi det er også en måde, de får delt imellem sig, hvad det egentlig er, de ønsker i deres egen lille husstand og for deres fællesskab. At det er selvfølgelig både at få mad hele året rundt, men også at deres børn bliver uddannet.